Hej alle sammen, og velkommen til dagens udsendelse af Business Class. I dag har jeg fået 2 helt ekstraordinært spændende interviews med, som kommer til at handle om en landeanalyse inden for international økonomi og en BMC inden for afsætning. Til at starte med vil jeg lige komme med noget fakta om landet, inden vi skal høre på vores eksperter, jeg har fået ind i studiet i dag. Spaniens BNP i 2024 lå på ca. 1,6 billioner euro. Så havde de en BNP-vækst på ca. 2,1%. Befolkningen ligger på ca. 48 millioner. Deres valuta er euro. Turisme, der er Spanien det næststørste land i forhold til antal turister, de får ind årligt, med, som cirka udgør 12% af deres BNP. Så har vi arbejdsløshed, ligger på ca. 11,5%, og så for unge ligger den på 28. De har også offentlig gæld, som cirka er 106% af deres BNP. Så deres inflation ligger på cirka 3%, og så har de nogle handelspartnere, som er Frankrig, Tyskland, Italien og Portugal, som er ligesom nogle af de helt store. Og så vil jeg byde velkommen til Simon, som godt kunne tænke sig at komme ind på en analyse af den økonomiske udvikling i perioden 2021-2025. Her kan vi så se, at Spanien kommer fra en meget hård periode, hvor de er nede på minus 10,9 i BNP, grundet af en coronaperiode. Derefter i 2021-2022 kan vi se, at den stiger til 6,7-6,2. Det skyldes, at turismen, da landet bliver åbnet op igen, så kan folk ligesom tage ud og rejse igen, og da turisme er en stor del af Spaniens økonomi, så giver det selvfølgelig en vækst i deres BNP. Så kan vi så se i 2023-2024, eller i 2023, der rammer vi en energikrise, da Rusland angriber Ukraine, så det bliver svært at få fat på gas, så elpriserne de stiger vanvittigt meget. Det gør, at folk har en lav købekraft. I 2024-2025, der falder elpriserne igen. Der falder elpriserne, og det gør jo så, at folk har en større købekraft, der kan bruge flere penge, og turismen så lige stille kan begynde at tage vækst igen. De har så bare et lavt potentiale i deres BNP, da de er meget afhængige af turismen i Spanien. Vi siger mange tak til Simon, og så har jeg lige fået at vide i øresneglen, at vi har et helt frisk interview af Victor Friis nede fra Playtas. Og tak, Nicolas. Her står vi på Playtas, og vi har lavet nogle grafer over de vigtigste nøgletal. Nu vil jeg lige gennemgå de vigtigste. Vi starter med at have BNP'en, som vi kan se her, hvor Spanien ligger en del over. Så har vi arbejdsløsheden. Det har været et stort problem for Spanien over en længere periode. Vi kan se, at de ligger rigtig højt på de her 14%, men kommer så ned til de her 9-10 stykker. Og faktisk helt ned at ramme 8 her til sidst, hvor vi kan se, at EU ligger her stabilt i midten, og Danmark de ligger rigtig godt i det her sving. Så har vi vores betalingsbalance, hvor vi kan se, at Danmark de ligger rigtig højt, hvor EU ligger lidt imellem, og vi kan se her, at Spanien først kommer i overskud i omkring 2023, og det er på grund af turismen ligesom rigtig slår igennem. Tak for i dag. Videre til studiet til Nicolas. Og vi siger mange tak til Victor Friis, og direkte videre til Magnus, som godt kunne tænke sig at komme med hans vurdering af den økonomiske situation. Yes. Økonomien i Spanien har som sagt været meget svingende siden corona, men er nu på vej op igen på et stadie, hvor det har været før. Der er dog stadig en høj arbejdsløshed og en lav købekraft blandt specielt de yngre i Spanien. Spanien er derfor den store drivkraft i landet. Med 94 millioner turister besøgende i 2024 er det altså en af de mest populære destinationer for lange ferierejser, også blandt de danske. Det her det er en rigtig god afsætningsmulighed for Playtas, hvis indtægt generelt består af turister og ligesom også deres primære fokus. Så ja, den økonomiske situation er rigtig positiv for Playtas. Vi siger mange tak fra Magnus. Hej og velkommen tilbage for nyhederne. Her har vi Business Class, hvor vi har vores 3 eksperter med, der forklarer lidt om afsætning. Værsgo.
Først har vi nogle business model canvas. Ja, vi har lavet en BMC, hvor jeg har valgt at fremhæve 4 punkter, som jeg bare lige hurtigt vil gå igennem. Vi har samarbejdspartnere, der har vi Apollo Rejser og noget, der hedder Team Deutschland. Så hvis vi tager Apollo Rejser, det var for eksempel det, vi rejste med. Det er et firma, der ligesom arrangerer rejser til forskellige personer, der kan bestille anden fra. Deres værditilbud, det er en aktiv ferie med sport og træning. Deres kunderelation, det er ligesom det her med, at de har de her instruktører og trænere, som der ligesom er gode til at ligesom skabe et tæt bånd sammen med alle de gæster, de nu har på hotellet, så man ligesom føler, at det er noget, man gerne vil gøre. Og så deres indtægter, det er hotelopholdet, træningspakkerne, events og så leje af udstyr. Yes, og så videre til noget målgruppe, og den ligesom positionerer sig på markedet. Yes. Playtest strategi, det indeholder de 2 hovedsegmenter, som er klub- og elite-segmentet, og så aktive familier og generelt motionister. Playtest, det er et af Europas førende sportsresorts med topfaciliteter. En af deres konkurrenter er blandt andet Club La Santa. Så har vi noget om segmenteringskriterier, hvor vi har noget først om de sociodemokratiske kriterier, som er noget om alder, primært 25 til 55-årige voksne med økonomi til aktiv ferie, oftest hvor de har børn. Så har vi en indkomst, som er cirka en mellemindkomst. I forhold til deres rejseadfærd, så søger de altså en træningslejr eller en sportsuge frem for en klassisk storbysferie. Så har vi noget om deres forbrug og loyalitetsadfærd. De er altså villige til at betale lidt ekstra for, at de får noget sport, som der ligesom er nogen, der ved noget om, i stedet for at de bare selv gør det. Derudover så har de en aktiv og sundhedsorienteret livsstil. De vælger altså en ferie, hvor de både er aktive og kan nyde ved god sol på samme tid. Yes, og så kommer jeg lige hurtigt med, hvordan vi har set deres marketingmix. Det starter med vores product, som er en kerneøvelse, ligesom den her aktive ferie, hvor det som trænerne kommer ind og hjælper og støtter dem. Også med det her sunde mad, og hvor de har haft noget Playtest food, som er sådan noget superfood, de har i deres buffet. Og så det her kvalitetstid med familien. Så har vi price, som den her mellemprisklasse, måske lidt den høje ende af mellem. Og det er ligesom, det kommer på, hvilket tilbud du vælger, de har masser af ting, de har hoteller, villaer, suites osv. Men det ligger på det her omkring de mellem. Så har de den her samarbejdspartner, som er Apollo, som giver sikkerhed og gennemsigtighed med prisen, før du ligesom tager afsted. Så det er lige til. Så har vi, hvor det er Fuerteventura i Spanien, og så promotion. De bruger ligesom deres danske partner Apollo til at tiltrække kunder, og så er de fokus på de her sportsfamilier, skoler og klubber, som har fokus på sport og så en god UC. Så har vi en værdikæde for en servicevirksomhed, og det er altså, hvad virksomhederne skal gøre for at få en fortjeneste. Her der fokuserer servicevirksomheder på, hvilken service altså de tilbyder. Og den indgående logistik, det er altså de hjælpematerialer. Altså, i Playtest der tilbyder de et sportscenter, fitnessområde, svømning, og det er altså det er derfor man tager ned. Og der skal du bruge nogle menneskelige ressourcer, for at ligesom have instruktør på, når du tager ned og træner, eller så du ligesom kan få noget hjælp til, hvordan du skal gøre tingene rigtigt. Og det er også lidt det, der skaber relationen mellem dem, der tager dig ned, og Playtest. Ja. Ja, og tak for i dag. Det var alt for udsendelsen. Videre til nyhederne.